Ja, nu sagde jeg godt nok for nogle dage siden, at det jo ikke var sikkert, at jeg fik noget lavet her inden nytår, og det er så meget tæt på, men i dag så blev chancen så for, at jeg lige kunne rode lidt mere med lampen her, og der er så sket lidt mere. Og nu lige mens jeg sidder og snakker, så vil jeg lige lave det her stik helt færdigt, fordi at nu er jeg faktisk kommet så langt, at jeg lige sådan kan prøve at få lys i den. Jeg havde sikkert nok håbet på, at jeg måske var noget at blive helt færdig med den i dag, fordi at i går, så sagde min kone, nu bliver det godt nok dejligt at få en dag, hvor man kan slappe af og ikke lave noget som helst om på at have gæster og jul og alt det der. Så lurede jeg lige chancen for lige at kunne komme her i værkstedet. Så fra morgenen af, så tog jeg begge piger og puttede dem i bilen, og vi drog ud og fik købt noget fyrværkeri til i morgen aften, og sikkerhedsbriller, som også ligger deroppe, det skal man huske. Da jeg så kom hjem, så fiste jeg her ud i værkstedet og gik så i gang, og har så også fået lavet det mest, som man så kan se på det billede, jeg også har lagt ind her i gruppen. Jeg var så ikke mere ude end sådan cirka en lille times tid, så skrev min kone en sms til mig, at nu fik vi så med lige gæster igen. Så det blev ikke så til så meget i dag alligevel, men det er så kommet et godt stykke videre, og det var så også rart nok. Nu er den så skrumlet her ved toppen, end det egentlig var meningen, fordi jeg har faktisk undladt at montere den yderste ring af bladene på den. Og det er så fordi, at den her den er så lige en lille tand mindre end den anden, jeg lavede. Lige til at starte med, så prøver jeg kun at så sætte de to inderstrakker i de der blade der på, indtil i hvert fald jeg får lavet resten af pynteriet færdigt på det, som jeg kalder stænglen her, og så også nede på foden, så for der skal laves mere sjovt ned på den. For at se, hvordan det ser ud. Fordi jeg tror måske, det bliver lidt for voldsomt med at have den sidste række tilbage. Det kan så også være, at jeg måske skal have den bukket på en eller anden spændende måde, eller sådan noget, for det kommer til at se helt godt ud. Det ved jeg så ikke, men nu er stikket her færdig, og så skal jeg lige have fat i en pære herovre bagved. Og så håber jeg på, at det kommer lys i lampen her, når jeg sætter stikket i, fordi ellers så bliver jeg godt og grundigt til grin. Og det virker sådan, og kuplen har vi her, og så skulle det passe der, og så skal jeg så lige have spændt de her skruer lidt herude i siden. Og nu vil jeg så ikke lave testen, som jeg gjorde ved den anden lige nu med at løfte den i kuplen, fordi at de skruer, som bladene er sat fast med, der skal jeg fatte nogle andre nogen, fordi de fylder lige lidt for meget, jeg tror da på, at det bliver meget godt, det der. Nu kunne jeg så lige prøve, ligesom de andre gange, at tage kameraet og så lige rundt på, hvordan det ser ud. Fordi at i modsætning til... Nu er det igen det der med lyset. I modsætning til den anden, som jeg lavede, som nu er meget svært at se her. Nu kan jeg lige tage stikket ud, sådan at der ikke er lys i den. Så bliver det lidt nemmere at se. Har jeg pudset røret, som er både stænglen er lavet af, og også nede ved foden, sådan at den har den samme, man kan sige, blanke farve, ligesom bladene, der de har. Og grunden til, at jeg har undladt den der yderste, det er fordi, at jeg har sådan nogle af dem til at lægge heroppe bagved. Og jeg tror så, at det kommer til at se alt for voldsomt ud, hvis der kommer sådan en stor fætter til at sidde derude i siden. Medmindre jeg bukker dem på en eller anden sjov måde, eller sådan noget, men det er indtil videre, så er der kun en påsamling, fordi der er lige nogle små ting, der lige skal jeg styre os lidt på. Nu går vi lige tilbage igen her. Man kan også sige, at nu er det jo meget tæt på. Det er nytårsaften i morgen. Og så er der også sådan en god lejlighed til at gøre status over det sidste år, der er gået. Og så begynder at tænke lidt på, hvad det næste år skal gå med. Og nu har jeg det sidste års tid, så har jeg fået lavet en rimelig masse, synes jeg selv. Godt nok kunne jeg måske godt tænke mig at have lavet meget mere, men der skulle også være tid til det, og til næste år, der bliver det måske ikke engang så meget, at jeg får tid til, som jeg har lavet sidste år, fordi at i år, der har jeg gået rigtig meget her i værkstedet, og det har så gjort, at jeg har forsømt nogle ting udenfor, både på huset og alle mulige andre ting, og haven og sådan noget. Og noget af det skal der selvfølgelig være tid til næste år. Og også, hvad for nogle ting, som jeg måske vil lave, fordi at det her med de der smedjernslamper der, det vil være lidt sjovt, synes jeg.
det kan nemt være at få nogle nye idéer til et eller andet sjov, fordi nu er den her, der, kan man sige, næsten man til den anden, jeg lavede, og når den her er færdig, så laver jeg nok ikke noget igen, der ligner det her, så bliver det noget helt andet, fordi at, nu har jeg ligesom prøvet det. Det der med fuglehusene og sådan noget, der er noget, nu har jeg så stadigvæk en til som ikke er færdig, og når den så bliver færdig, så ved jeg ikke helt om, at jeg måske siger, at det var det med de der fuglehus der, fordi på en måde, så er jeg sådan ved at køre lidt træt i at lave de der fuglehus der, men så kan man også sige noget andet, som jeg gør nu her for ikke så lang tid siden, det var de der postkasser, som jeg lavede, og det er måske nok ikke den der hus, der var nok ikke den sidste, jeg har lavet af dem, fordi at, det var spændende at gå og råde med det. Altså, det tog så godt nok en pokkers lang tid at lave sådan en, men resultatet blev rigtig fint, og det var godt nok. Så i dag, den sidste filmklip, som kommer her i 2012, og så må vi se, hvad år 2013 den bringer, og jeg håber da på, at vi ikke kommer ret mange dage ind i det nye år, før at lampen her er færdig, fordi nu er jeg så heldig, at i næste uge har jeg nogle fridage, inden jeg skal starte på arbejde igen, så der skulle det gerne kunne ske lidt med den der, og forhåbentlig også skulle den gerne være færdig, men noget af de sidste, som mangler tilbage med at lave bladene eller sådan, det er noget, der tager lang tid at gøre det, fordi at, der er op til flere arbejdsgange, inden at de er færdige sådan nogle. Og nu har jeg så lige siddet og nullet med at få lys i lampen der, det er så også fint nok, men jeg bliver så nødt til at skille det noget af det igen, fordi jeg skal have ledningen trukket ud af røret, inden jeg begynder at svejse på den, så den ikke brænder ledningen af. Så det skal lige pilles af igen. Men det var det for den her gang, og godt nytår til alle jer, som har kigget med i år 2012.